Og hvor er du placeret, Hamal? Jeg er placeret i Køge, lidt syd for København. Hvad er størrelsen på din virksomhed? Hvor mange ansatte har du? For nu er det kun mig, så jeg er den eneste i firmaet. Hvor mange kunder har du? Jeg har omkring 40-50 kunder, går op og det går ned. Ja, hvilken type tjeneste leverer du? Jeg tilbyder bogføring og revision, regnskab, afstemning, udarbejdelse af årsrapporter, indberetning til myndighederne og alt, hvad der er, kunden ønsker sig. Hvilket ekspertiseområde er du specialiseret i? Jeg vil nok sige, det er i nyopstartede firmaer, hvor mit viden er meget bred, og hvor de kan spørge ind til alle de forskellige aspekter, der er med regnskab. Og hvor længe har du aktivt brugt Taxstorm? Jeg har brugt Taxstorm mere end 6 måneder nu. Hvilke problemer eller smertepunkter havde du, før du begyndte at bruge Taxstorm? Jeg havde forskellige problemer. Det største, det var nok at danne mig et overblik over alle mine kunder, og hvilke regnskabsprogrammer de brugte, deres firmastørrelse, og om de forskellige aftaler, jeg havde med kunder. Det kan godt være, at alle kunder har brug for bogføring og regnskab, men så er der altid, så differentierer det sig alle sammen. Der hvor den ene har måske mere brug for afstemning, den anden har mere brug for bogføring, den anden har brug for en rapportering. Så det var lidt svært for mig at holde styr på alle de her kunder. Jeg havde ofte skrevet det på noter, i Excel, i en mail, hvor jeg ligesom altid skulle huske, hvor var det, jeg havde skrevet det henne, og skulle bruge en del tid på at finde frem til det. Kan du give et konkret eksempel på det problem, du beskriver? En konkret problemstilling var ved udarbejdelse af momsregnskabet. Der havde jeg ikke et overblik over, hvilke kunder havde kvartalsregnskaber. Så skulle jeg kigge på samtlige mine kunder, og jeg brugte en del tid på at finde frem til de forskellige. Så det var et stort problem for mig. Hvor mange andre systemer brugte eller sammenlignede du, før du valgte Taxstorm? Jeg har brugt nærmest alle dem, der var på nettet. Jeg kiggede på så mange forskellige, og enten af dem har været noget for mig, enten fordi at deres produkter ikke tilbød det, jeg havde brug for, som bogholder og revisor, eller også var deres pakke alt for stor for mig, eller også tilbød det alt for meget inden for salg og presse på salget, hvor jeg mere havde et behov for at skulle tilbyde et bedre kundeservice. Og det er det, Taxstorm kan hjælpe mig med. Og hvorfor valgte du Taxstorm? Jeg valgte Taxstorm netop fordi, at det gav mig et overblik over mine kunder, over de specielle aftaler, jeg havde med mine kunder, og også over, jeg kunne tilbyde et bedre kundeservice, og hvor jeg kunne hurtigt besvare mine kunder, og se hvem der havde skrevet senest, og besvare dem. Hvordan har Taxstorm hjulpet dig med at overvinde de problemer, du beskrev tidligere? Det har Taxstorm gjort glimrende, simpelthen fordi, at der har været så god service hele vejen igennem. Jeg er blevet holdt i hånden i at lære programmet at kende, i at kende de bedste veje, de bedste mulige måder at arbejde på i Taxstorm. For mig var det rigtig vigtigt at ikke bruge for mange timer på selve programmet og lære programmet at kende, men hvor jeg kunne bruge mere tid på at servicere mine kunder og give dem et bedre service. Og i den her sammenhæng har jeg blevet vejledt godt igennem Taxstorm. Jeg har fået gode idéer og metoder til at hurtigt komme igennem og tilbyde mine kunder det bedste tjeneste.
Har Takstom hjulpet dig med onboarding af nye kunder? Takstom har været behjælpeligt med at opskrive alle mine kunder, så jeg har bedre og nemmere adgang til dem. Det hele bliver samlet i et system, og hvor jeg ligesom kan danne mig det overblik, jeg har brug for. Og det er gået fremad. Jeg har fået sparet lidt tid, og dermed har gjort, at jeg har skaffet 2 nye kunder, siden jeg har fået Takstom. Har Takstom gjort din daglige drift mere effektiv? Hvis ja, hvordan? Det er helt rigtigt, at Takstom har været behjælpelig med at gøre min dagligdag mere effektiv. Det allerførste, jeg gør, når jeg tænder på min computer og skal til at gå i gang med at arbejde, er at åbne for Takstom. Der får jeg et overblik over, hvem der er skrevet til mig, hvad der er blevet sendt til mig, og efterfølgende kan jeg se, hvilke opgør jeg skal gå i gang med, hvad mine aftaler var med mine kunder, hvem jeg skal indberette for, hvem jeg skal bogføre for, så jeg har fået et kæmpe stort værktøj. Har du været i stand til at øge omsætningen? Jeg har været i stand til at øge omsætningen, siden jeg har modtaget Takstom ved at skaffe nye kunder. Hvor meget mere tid kan du spare ved at bruge Takstom? Jeg har sparet tid i mine daglige opgaver ved at danne mig et hurtigt overblik over mine kunder. Det er et løbende tid, der ikke kan måles, men det er simpelthen få klik her, få klik der, hvor i hele taget gør, at jeg har mere tid sidst på dagen. Og hvordan var din oplevelse med onboarding-processen til Takstom? Min oplevelse med onboarding i Takstom har været glimrende, i takt at der er blevet givet en hjælpende hånd under alle aspekter, under alle de forskellige procedurer. Ja. Hvilken funktion kan du bedst lide i Takstom? Det bedste funktion for mit vedkommende har absolut været workflowet, hvor jeg kan se, hvad jeg skal udføre for kunden, og hvor langt vi er med kunden med en given opgave. Hvad synes dine kunder om din nye kundeportal? Mine kunder har været glade for kundeportalen. Jeg har ikke haft nogle negative kommentarer fra mine kunder. Det har alt sammen været åbent, og det har været lige til at benytte. Så der har ikke været mange spørgsmål til, hvordan vi gør det ene og det andet. Det har bare været naturligt flow for mine kunder at bruge Takstom mobile app.